Hej, jeg hedder Stine, og jeg har Det Rare Rum. Du kan få mere info på derarum.dk eller på facebook.com/derarum. Kort fortalt, så går Det Rare Rum ud på, at jeg rigtig gerne vil dele alt det med dig, som inspirerer mig og som hjælper mig til at have det så godt som muligt og så rart som muligt i mit eget indre rum. Selvfølgelig i håbet om, at det også kan inspirere dig til det samme. Det jeg gerne vil dele med dig i dag, det er det at dyrke taknemmeligheden. For vi har rigtig, rigtig meget i vores del af verden at være taknemmelige for hver eneste dag, fordi vi har vores basale behov dækket. Det er bare ofte, at vi glemmer det, vi tager det for givet, og så får alt det, som ikke lige spiller, alt det vi mangler, alt det som irriterer os, alt det der frustrerer os, det får lov til at fylde og stjæle vores energi. Men ved at dyrke taknemmeligheden, så kan vi forvente vores fokus, så det der får lov til at få vores opmærksomhed, det der får lov til at fylde hos os, jamen det er alt det vi værdsætter, og alt det som faktisk er rigtig, rigtig godt i vores liv. Og på den måde, så får vi mere lethed ind. Vi får mere tilfredshed, og vi får en indre ro. Og vi får også meget mere energi til ligesom at håndtere de udfordringer, vi så møder i løbet af dagen. Men uden at de får lov til at overskygge det hele. En meget konkret måde, man kan dyrke taknemmeligheden på, jamen det er ved at føre en taknemmelighedsdagbog. Og det foregår på den måde, at du har en lille bog liggende ved din seng, og hver aften så skriver du minimum 5 ting ned, som du har været taknemmelig for den dag. På den måde, så uanset hvordan dagen har været, så får du den afsluttet på en rigtig god måde og får vendt dit fokus til det positive. Og det vil sige, at du falder i søvn i taknemmelighedsfølelsen. Samtidig så vil du også begynde i løbet af dagen at lægge mærke til alt det, du har at være taknemmelig for, fordi du ved, at du skal skrive noget ned om aftenen. Og det vi fokuserer på, det er også det, der forstærkes i vores bevidsthed. Så derfor så vil du også tiltrække mere og mere af alt det, du kan skrive ned, og som du kan værdsætte og være taknemmelig for. Selvfølgelig er der perioder, hvor vi har det svært. Det kan være, at vi er i krise eller i sorg, eller har nogle meget, meget store udfordringer i livet. Og der kan det være svært at finde noget at være taknemmelig for. Men om ikke andet, så kan vi måske fokusere på, at vores hjerte slår automatisk. At vores krop virker. At vi trækker vejret automatisk. At vi har en varm seng at sove i. At vi har vand i hanen. Nogle helt små ting, som vi ofte glemmer i det daglige, men som faktisk er fuldstændig fantastiske. Og det er heller ikke sikkert, at alle andre dage, at der er noget ekstraordinært at være taknemmelig for. Det er jo ikke lige hver dag, at vi får drømmejobbet, eller vinder 1 million i lotto, eller et eller andet i den stil. Men der kan vi så også bare fremhæve de basale ting, og dyrke dem lidt, så vi husker på dem, og ikke tager dem for givet. Og det kan være rindende vand i hanen, det kan være, at vi har strøm, det kan være, at vi har tag over hovedet, og vi har gode venner osv. Det kan også være ting, som at kantinen havde din livret, eller at du havde tid til at sidde og læse i en god bog, eller at solen skinnede, da du kørte hjem fra arbejde, eller at der lige var en, der ringede, da du havde lyst til at snakke. Det kan være så mange forskellige ting, som man ikke lige går rundt og tænker over, eller går rundt og værdsætter, men ved bevidst at dyrke taknemmeligheden, så kommer der også fokus på alt det. Og derfor vil det positive i ens liv vokse rigtig, rigtig meget. Så hvis det er, at du gerne vil have mere lethed i dit liv, mere tilfredshed, mere indre ro, mere glæde og energi, så vil jeg opfordre dig til at begynde bevidst at dyrke taknemmeligheden. Og taknemmelighedsdagbogen er en måde at gøre det på, som er meget konkret. Og så kan du se, hvad der sker i dit liv, når det er, du begynder på det, og om der vil vokse mere af alt det positive frem. Jeg vil ønske dig held og lykke med det, og så må du have en rigtig, rigtig dejlig dag.